Nej, det er det der. Det er det der. Det er det. Ja, det der. Ej, vi skal bare lade det om. Jeg skriver det der. Er det ikke det, jeg skal lave? Eller er det det der? Nej, det er der. Det laver du. Jeg skriver det der. Okay, du skriver det, og så skriver jeg det. Jeg skriver det midterst. Okay, så skal du skrive det der. Hvad så, Taber? Har du været flittig i skolen? Vi har bare lavet projekt. Ej, hvor fedt. Sikke en skam, jeg ikke var med. Vil du smage? Men altså, hvad er det? Er det farligt? Jeg har aldrig prøvet at drikke før, nemlig. Ej, kom nu bare herud. Fuck, at det er mandag. Er du ikke træt af at være sammen med alle de dingser? Altså, det er træls en gang imellem at slide på hele tiden, men... Altså... Okay. Okay, jeg gør det. Okay, kom. Så sæt dig der. Hvad? Har du nogensinde prøvet at ryge? At ryge? Ja, en smøg. Har du lyst til at prøve? Ej, det ved jeg altså ikke helt. Hvorfor? Kom nu bare. Kom nu bare for helvede. Ja, og du skal bare suge til. Ja. Hvordan gør man? Du tager op til munden, og så suger til, når jeg tager lighteren til. Du får mange flere nye venner og seje venner. Ikke så nørdet, der gider sidde i min næse i bogen hele dagen. Kom nu bare. Ja. Er du klar til at suge? Mm. Hvorfor kommer du først hjem nu? Hvad snakker du? Ja, klokken er 11. Du ligger i seng for en halv time siden. Jamen, vi har bare været over at lave projekt. Dig og hvem mere? Mig og... Altså, jeg har ringet rundt til mange af de veninder i klassen, og du har ikke været der de 2 timer. Jeg vil godt vide, hvad du går og laver. Jeg er faktisk bekymret for dig. Hvad er det? Du lugter af røg og der er cigaretter. Jeg kender dig slet ikke mere. Det er altså ikke mig. Ja, du står her med nogle smøg, og du siger, at det ikke er dine. Du kan jo ikke bevise, at det er mig. Det kan jeg jo. Det er jo dig, der har dem i lommen, så det burde være dig, og du lugter totalt meget af røg. Hold mig i hovedet. Jeg er meget skuffet over dig. Hold kæft, hvor er irriterende. Hej. Om jeg er sur, du har lagt smøg af min jakke. Min mor er blevet fuldstændig ud. Sagde det. Nej, jeg vil ikke have dine smøger. Nå, okay. Ses vi i morgen? Skal vi pjekke? Det er 5 i orden. Okay, vi ses. Hej. Men nu er lige hurtigt, at tøj ud af vinduet. Okay, jeg kommer nu. Godt. Fuck, noget lort.
smøg. Ja, tak. Hvad, skal du tage det der, eller hvad? Ja, hvis du tager 2, så tager jeg 2. Ej. Fuck, man, det er slemt. Så nu kan jeg godt. Hallo? Hallo? Hvor er henne? Trine? Trine, jeg har det ikke.